Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 1 af den sidste serie, nok den sidste serie i hvert fald, jeg vil lave i FIFA 16, som altså er en transfers squad-builder, som I kan se på titlen også. Jeg snakkede om, at jeg vil lave den i min info-video, som jeg uploadede her den anden dag. Hvis du ikke har set den endnu, så vil jeg i hvert fald meget, meget, meget befale, at du går ind og ser den. Fordi jeg siger nogle meget vigtige ting i hvert fald omkring, hvad der kommer til at ske på kanalen osv. En af de ting, jeg snakkede om, var altså den her serie her, en transfer squad builder. Jeg uploadede den der false 9, eller false 9 squad builder her den anden dag, og den var der virkelig, virkelig, virkelig mange af jer, der godt kunne lide at se. Og I tog virkelig godt imod den alle sammen, så det skal I selvfølgelig have mange tak for. Det var også derfor, jeg tænkte, at ved du hvad, så skal vi sgu lave en squad builder serie. Så det gør jeg altså her, og egentlig, kort sagt, hvad det går ud på, det giver vel lidt sig selv på navnet, kan man sige. Det er altså en transfer squad builder. Det vil sige, at i hver squad builder vil jeg tage nogle af de mest spændende transfers, der er sket i virkeligheden, og så bygge et hold rundt omkring den i FIFA. For eksempel i den her kan I se nogle af dem, vi har. For eksempel den ene af dem, vi har, det er altså Alexander Pato, som efter min mening er en af de allermest spændende transfers, der er sket i det her transfervindue. Fordi at, ja, det kan jeg selvfølgelig fortælle mere om. Jeg skal nok fortælle, gå lidt i dybden med spillerne og så videre, når jeg sætter mig ind på holdet. Men der er flere transfers i den her episode end bare Pato, så bliver endelig ved med at se med. Men ja, det var sådan set det for hurtigt lille introen her. Det tog mig måske lidt mere tid end det skulle have gjort. Men anyways, lad os bare komme direkte i gang med holdet. Som vi kan se her, så skal vi altså ind og have valgt formationen med det samme. Og det er en 4-1-2-1-2, som er nok min yndlingsformation i hele FIFA 16. Og på mål går vi altså med den allerførste transfer vi har her. Og det er altså Areola fra PSG, og det er ikke sådan en rigtig transfer, kan man sige. Han er jo ikke skiftet til PSG, han har faktisk været en del af PSG hele tiden, han har bare været lånt ud til Villarreal. Men alligevel synes jeg, at den er meget spændende, fordi nu står træneren egentlig, hvad det nu han hedder, Emery, hvad hedder det, PSG's træner, altså lidt med et luksusproblem, tror jeg man kan kalde det i hvert fald, fordi nu har han altså både Areola, Sigo og Kevin Trapp på mål. Det er altså tre klassemålmænd. Vi har også den fjerde egentlig, Duche, eller hvordan man udtaler det helt præcis, det ved jeg ikke. Man kan i hvert fald sige, at Trapp havde en rigtig, rigtig fornuftig, god første sæson i PSG. Sigo er nok slået lidt af holdet, han er ved at blive gammel og så videre også, og er ikke den samme, han har været. Han har aldrig været helt, hvad kan man sige, top målmand. Men jeg tror, det bliver lidt svært at vælge, hvem man egentlig skal sætte på mål, fordi som sagt, Trapp har gjort det rigtig godt, og Areola, som var egentlig en klassespiller, altså virkelig gjorde forskellen for Sevilla sidste sæson, som, eller ikke, sagde jeg, at han var lejet til Sevilla i starten? Hvis jeg sagde det i hvert fald, så var det Villarreal, jeg mente. Villarreal, der gjorde han altså virkelig en klasseforskel for dem, og var en af de bedste spillere på hele holdet sidste sæson for dem. Så det bliver spændende at se, hvem Emery kommer til at køre med i hvert fald på målmandsposten. Men lad os bare hoppe direkte videre. Jeg kan allerede mærke, at jeg snakker sygt lang tid i den her video. Det er jeg selvfølgelig ked af. Jeg håber, at der er nogen, der godt kan lide, at jeg går lidt mere i dybden, kan man sige, med det her. Som den anden transfer har vi altså Janka Mbivo, vi kan se. Vi har også lige en højre bak her. Vi skal have Damian ind. Det her er vores forsvarskæde. Og den eneste transfer i den her, i det her forsvar her, det er altså Umtiti. Eller Umtiti, var det man udtaler, det ved jeg ikke helt. Som er skiftet til Barcelona. Og grunden til, at jeg synes, det her er en fantastisk transfer, er fordi, at Barcelona har i meget lang tid ledt efter, hvad kan man sige, en ordentlig, solid centerback. Siden Puel gik på pension, så har de ligesom manglet den anden. Der er jo Piqué og Mascherano, men de har altid manglet lige den tredje, fordi Mathieu, som de hentede i Valencia, tror jeg det var, han er bare ikke lige det, de mangler. De har altid manglet en rigtig klasse forsvarsspiller, og det synes jeg i hvert fald, de har fået her i Umtiti, som har skiftet til klubben for 25 millioner euro, hvilket også er en fornuftig pris faktisk for en spiller. Han skal lige være så ung en alder endda. Han er kun, jeg ved, 23 år. Han er 22, kan jeg se her. Så det synes jeg for personligt i hvert fald er en fantastisk transfer for Barcelona, og jeg glæder mig til at se, hvad han kan gøre i hvert fald Umtiti. De andre her vil selvfølgelig ikke gå så meget i dybden med. Det er jo bare spillere, jeg har brugt på holdet. Jeg kan sige, hvis jeg skal give en mening om, hvordan de har gjort det på holdet også, altså hvordan de har været at spille med, så kan jeg sige, Umtiti har været fint. Du kan ikke forvente så meget mere end 79 støttet non-wear bronze. Han har gjort det okay. Og Jola stod fint på mål faktisk. Ikke så meget at sige der heller. Han tog det, han skulle, kan man sige. Janka Mbivo var fantastisk at have dernede. Han vinder alt, der kommer i luften. Altså, hver gang, nogle gange, sådan kom ned mod f.eks. Umtiti, så skiftede jeg altid over til Janka Mbivo og løb over til bolden og hittede den væk, fordi han vandt den altid lige meget hvad. Og han er også super, super stærk, så han skubber bare alt væk. Damian,
ja, han er jo fin, han er god til at tackle, god dribling, faktisk rigtig god dribling og så videre. Det eneste problem med ham er bare hans pace. Der på højrebakken har du så bare brug for mere pace, når du kommer op mod sådan nogen som Aubameyang og Reus og ja, you name it. Klichy har også gjort det fint nok for mig. Altså ikke så meget at sige der. Han har god pace, god dribling. Altså, I kender ham jo. Som den tredje transfer ind på holdet her, har vi altså Kante. Som I kan se, jeg lige finder, at han er godt nok CM her, jeg har converted ham til CDM endnu. Kante, som er skiftet til Chelsea, som I ved, så er jeg selvfølgelig Chelsea-fan. Han er skiftet til Chelsea for 35,8 millioner euro, tror jeg helt præcis det var. Og det er også, altså igen, en rigtig, rigtig, rigtig spændende transfer. Har forladt Leicester City, selvom Vardy, Schmeichel og Mahrez, altså lige har skrevet under på nye kontrakter, så er der sidste nøglespiller fra sidste sæson, Kante, altså rykket til Chelsea. Han har altså taget steppet videre, kan man sige, med sin karriere. Det kan være, nu lyder det som om jeg bare fuldstændig taler Leicester ned, det er selvfølgelig ikke meningen, men jeg kan sige, han har fået meget hate for at skifte Chelsea, og det kan godt være, at jeg bare siger det her, fordi jeg er Chelsea-fan, men jeg kan virkelig ikke bebrejde ham for det, altså. 169 cm, han er ikke særlig høj, men han er virkelig en tank. Og allerede i de kampe, jeg har set for ham, i de to kampe, han har spillet for Chelsea indtil videre, der har han været virkelig, virkelig solid. Måske en lidt shaky start, men altså, vi kender ham jo fra sidste sæson i Leicester også, hvor han tog alt, der kom ned i forsvaret. Han ryddede alt op, intercepter alt, takler alt. Han er en kæmpe, kæmpe tank, og lige det, jeg føler, Chelsea har brug for i hvert fald. Så det bliver spændende at se, hvad rating han bliver i næste FIFA også. Hvordan han var for mig i selve spillet. Altså, du kan ikke forvente så meget af en 67-fættet non-wear, der er 169 cm. Det var faktisk utroligt irriterende, at han kun er 169, fordi han vinder bare ikke rigtig noget. Man skal virkelig håbe på, at han kan hoppe op til den og bruge sin styrke til at skubbe folk væk. Men det der med, at han ikke er særlig høj, det er en kæmpe ulempe ved at have ham. Men jeg tror i hvert fald, at hans Simon Sissons-kort ville være fantastisk. For mig var hans interceptions i hvert fald utrolig gode. Ligesom, fuldstændig ligesom i virkeligheden. Han kommer bare ind og altså, virkelig bryder alt spil, din modstander prøver at skabe. Så jeg synes i hvert fald, at han var rigtig fin for en 57-fættet non-wear at være. Vi kan lige sætte de andre spillere ind på holdet med det samme. Vi har altså Bolasie her, som også er endnu en transfer. Vi har Mkhitaryan, endnu en transfer. Og så har vi offensiv midten her, hvis jeg kan komme ind og finde ham. Der har vi altså Oscar. Højre midt her fra Mkhitaryan, der har skiftet til United. Han er den dyreste transfer på holdet her. 42 millioner euro. Han er så skiftet til United for. Og det kan man sige. Og havde United brug for ham? Måske, måske ikke. 42 millioner for ham er i hvert fald meget dyrt. Vi har ikke set så meget. Vi har ikke set så meget fra ham indtil videre på United-holdet, fordi at Mourinho slet ikke har brugt ham på holdet. Han er blevet skiftet ind til sidst i kampene, hvilket jeg ikke rigtig forstår, men det er vel egentlig bare typisk Mourinho. Så jeg kan ikke rigtig sige så meget om ham nu, hvordan han har klaret det indtil videre, men jeg kan i hvert fald sige, at jeg glæder mig til at se meget, meget mere af ham. Fordi de har betalt mange penge for ham i United, og de skal meget gerne have meget mere ud af ham, end bare at skifte ham ind midt i nogle kampe. I FIFA for mig var han okay. Godt skud, god dribling osv. Ikke noget specielt over ham. Det er bare det. Bolasie her, jeg har ham godt nok ikke i Everton-kortet, fordi at i Everton-kortet koster han 6k, og det gider jeg ikke at betale for ham, bare fordi han har transfer. Så har jeg bare købt en Crystal Palace-kort, det gør jo selvfølgelig ikke nogen forskel. Men han er skiftet til Everton, som I nok ved, for 28,9 millioner, hvilket er en rimelig god pris, Palace har fået for ham, og det har jeg også været med til at kunne betale transferen af Benteke, som Palace jo har hentet i stedet for. Men Bolasie til Everton, det er altså virkelig det næste skridt i karrieren for Bolasie, der har været i Palace i et par år i hvert fald efterhånden. Og virkelig, altså virkelig, han har haft en okay sæson, vil jeg sige, for Crystal Palace. Men selvfølgelig, man kan jo se, at når man spiller i en lidt mindre klub, undskyld hvis der er nogle Palace-fans derude, det er jo selvfølgelig ikke en for this eller noget, men når man spiller i en lidt mindre klub som Palace, der er nedrykningstruet hver sæson, så det er også lidt klart, at det kan måske være med til at falde, altså få nogle af spillernes niveau til at falde. Så jeg glæder mig til at se, virkelig til at se, hvad han kan i Everton. Ny træner også i Everton i Ronald Koeman. Så det bliver spændende at se, hvad Bolasie kan gøre. I FIFA for mig var han okay. God finder, han er rigtig hurtig. Utrolig god til at drible på en. Problemet ved ham er bare, at han ikke kan afslutte. Han kan virkelig ikke afslutte. Hvis du er en uden målmanden, så vent til der kommer en anden spiller, så du kan aflevere den til ham i stedet for. Du skal ikke prøve at afslutte med Bolasie, det kan jeg sige med det samme. Drible med ham i stedet for, det er han rigtig god til. Og så har jeg ikke nogen nye transfer selvfølgelig, men jeg havde ham bare inden for kemi. Og for mig i her i FIFA, var han meget skuffende faktisk. Men jeg tror også, det er den der høje
forsvarsarbejdsindsats, der gjorde det lidt skidt, fordi han er ikke rigtig med i opspillet så tit, fordi han står så langt tilbage på banen, så når du kører kontra, så er han slet ikke med, Oscar. Og det virker også, altså det virker ikke særlig godt på hans fitness for eksempel. Han bruger meget mere fitness generelt i kampene, end de andre gør. Og som de to main strikers her, har vi altså først Alexander Pato, som var ham, jeg tog udgangspunkt i, at jeg skulle bygge holdet, der ham hele holdet er lavet rundt omkring. Og så har vi altså Bakambu, og lad os bare snakke om ham lige om lidt, fordi hold kæft, var han et based. Men lad os lige tage hul på Pato her først. Fik jeg nævnt prisen på de andre spillere, Mkhitaryan og Bolasie? Ja, det fik jeg gjort. 28,9 millioner for Bolasie, sagde jeg. Og Pato er altså hentet til Villarreal for sølle 3 millioner. Bliver han altså hentet for hos, hvem var det? Var det Corinthians, eller var det Sao Paulo? Jeg tror, det er en af dem i hvert fald. Han blev hentet fra. Og jeg kan sige så meget, det her, det er nok sidste skud i bøssen for Alexander Pato, og det var også derfor, jeg har ham med på holdet her, fordi jeg synes personligt, det her, det er nok den, en af de spillere, jeg vil føle allermest tæt. Jeg husker stadig hans mål mod Barca tilbage i Champions League, jeg tror, der var i 2011-2012 for AC Milan, hvor han scorede efter 20 sekunder eller sådan noget, hvor han bare fuldstændig sætter hele Barcelonas forsvar af. Det mål husker jeg så godt. Og man kan sige, at hans tid i Chelsea var ikke så fantastisk. Jeg skal indrømme, da han blev hentet til Chelsea, troede jeg virkelig, at det kunne være en god signing for os, og han kunne virkelig få muligheden for at vinde tilbage i Premier League, eller altså tilbage i form, kan man sige, i Premier League. Men det virker ikke rigtigt. Han fik kun, spillede kun to kampe for os, tror jeg det var. Skruede et enkelt mål på straffespark, godt nok mod Aston Villa, tror jeg det var, eller et eller andet. Og det var meget skuffende. Han fik aldrig rigtig chancen hos os heller. Det er lidt ked af, at heading aldrig rigtig gav muligheden. Så derfor tror jeg altså, at nu er det tid for ham til at shine i Villarreal. Jeg tror faktisk, at han har scoret et mål for dem allerede i en Champions League kvalifikationskamp, hvis jeg ikke husker helt forkert. Jeg ved i hvert fald, at jeg kommer til at følge ham meget, meget tæt i La Liga, fordi jeg håber så meget for ham, at han kan få sin karriere tilbage på sporet. Og ja, hvordan han var for mig i FIFA? Ikke så meget at sige. Han var fin, kan man sige. 8 kamp, 4 mål, 2 assist. Ikke så fantastisk, men jeg kan så også sige, at 2 af kampene var rage quits efter 10 minutter eller sådan noget. Så 6 kampe, 4 mål, 2 assist i alt. Han var okay. Derimod, Bakambu, som altså slutter den her squad builder af. Jeg har allerede snakket meget lang tid, det er jeg ked af til alle jer, der ser det. Eller det ved jeg ikke om, altså hvis I kan lide det selvfølgelig, så tak. Bakambu her, nøj, hvor er han et beast. Han er ikke nogen transfer, han er ikke som sådan noget at gøre med holdet. Jeg vil bare lige sige, hold kæft, hvor er han vild i FIFA. Det er så sindssygt. 8 kampe, 13 mål, 3 assist. Husk, hvor 2 af kampene også var rage quits efter 10 minutter. Så det vil faktisk sige 6 kampe, 13 mål, 3 assist. Han er så vanvittig. Du kan ikke stoppe ham. Han har pace, han har styrke, han kan afslutte. Og han kan faktisk også drible rigtig, rigtig godt. Det eneste problem med ham er bare 3 stjerner finder. Kunne godt have brugt 4 stjerner på ham, så havde han været fuldstændig unstoppable. Så havde han nok været en af de bedste spillere, jeg har prøvet indtil videre. Men stadigvæk er han en af de bedste spillere, jeg har prøvet. Han er virkelig fantastisk. Han afslutter alt. Han kan løbe fra alle, skubbe alle væk. Altså ja, jeg har jo sagt det allerede. Han er i hvert fald klart de 70.000 coins værd, som jeg betalte for ham. Men ja, det er altså afslutning på holdet her. Jeg kan se, jeg har allerede snakket i over 10 minutter om det her hold her, og det er jeg selvfølgelig ked af, men det er første episode af den, så hvis I har noget kritik til den her serie her, hvis der er noget andet, jeg skal gøre anderledes, hvis jeg måske skal snakke lidt mindre og snakke lidt mere for den her skyld, det kan jeg også gøre, hvis det er. Jeg prøvede i hvert fald at holde det sådan lige i midten her. Hvis der er noget af det, I synes, jeg kan gøre anderledes, hvis der er noget, I synes, jeg kan gøre anderledes i, ja, til næste episode, så må I endelig ikke være bange for at skrive noget i kommentaren. Jeg kan elsker at tage imod konstruktiv kritik, så hvis I har noget, jeg kan gøre anderledes, I synes, jeg kan gøre anderledes, så må I meget gerne skrive det ned i kommentaren, så kan jeg nok prøve at kigge på det til næste episode. Men ja, sådan her bliver holdet altså fuldendt, hvor vi har altså hele 6 transfers inden her. Pato, Bolasie, Kante, Mkhitaryan, Umtiti og Areola på mål. Så der afslutter altså som sagt squad-builderen, og vi skal altså bare ind og se nogle af de mål, jeg har scoret med holdet. Igen, det bliver ligesom i min første squad-builder, jeg lavede her den anden dag. Altså jeg kommer bare til at spille noget musik for jer, og så kan I bare sidde og nyde målene. Hvis I ikke har lyst til at se målene, det skal I, altså det bestemmer I helt selv, så kan I bare lave noget andet. Men hvis I har lyst til at se målene med det her hold, jeg kan afstå, at jeg scorede i hvert fald en del gode mål. Her kan jeg se, hvor god Bakambu rent faktisk var for mig. Hvis I har lyst til at se målene, skal I være velkommen til det i hvert fald, så kan I, ja, bare blive på videoen og se dem selvfølgelig. Men udover det,
så bliver det altså det som sagt for episode 1. Jeg har lyttet til mange af jer, der har skrevet, at ugens hjerneskud skal udkomme. Ugens hjerneskud episode 4 udkommer altså i morgen mandag, og det lover jeg, så den kan I se frem til os. Men ja, udover det, så er der sikkert rigtigt at sige en anden at sige, at det er tusind tak, fordi I alle sammen. Undskyld, jeg snakker så lang tid. Det beklager jeg virkelig, hvis I ikke nyder det i hvert fald. Hvis der er nogen, der har nydt det, så værsgo. Jeg håber, I nydt det i hvert fald. Og ja, igen, tusind tak, fordi I alle sammen. Husk selvfølgelig altid at smide et like på videoen, hvis I nyder den. Husk smid et like, hvis det her er noget, I gerne vil se mere af. Skriv i kommentaren, hvilke transfers I synes, jeg skulle prøve at lave til næste episode. Og ja, igen, jeg tror, jeg har sagt det 5 gange nu eller sådan noget. Men tusind, tak, tusind mange gange tak, fordi I alle sammen. Nyd målene, hvis I alle tænker, jeg har set dem i hvert fald. Og ja, vi ses.
Thank you.